Det vi har gang i, det er, vi laver mad. Alt muligt mad. Brunkager, det gør vi så ikke. Men vi laver pebernødder og jødekager. Vi skal til at lave surdej til hovedbrødet. Vi er i gang med at sætte nogle robotarme op, så der kan bevæge lyset. Til når vi skal lige på scenen. Det bliver skide godt. Hvad gør I så? Spørger han til Otto. Vi spiller musik, selvfølgelig. Kang, kang. Vi sætter bare mod i Facebook, ikke også? Ja. Fedt, det er. Ja. Yeah. Hvad laver I så? Det er jul til. Ja. Jeg træner pigerne i Kang Kang. Kang Kang dansen. For godt til det. Jeg sidder og laver et indforstand til på fredag. Vi har fundet en hel masse papir ud til dem, som vi skal sætte om ind i hallen. Det skal komme til at ligne Christiansborg. Jamen, jeg skal til at lave røvpuder til alle de fine damer. Ja, det lyder dejligt. Jeg laver så en hat, som I kan se. Det er en fin høj hat, lavet af nylonstrømper. Jeg er i hjemkundskab, og jeg laver sild med Magnus og Sebastian. Jeg er teater. Det er godt. Det er mega fedt. Hvad laver I op på teater? Mig lige med neger. Neger? Neger. Det lyder spændende. Mega fedt. Hej Ben. Hvad laver du? Jeg filmer. Er det sjovt? Ja. Jeg laver video til i morgen. Jeg maler. Det er fucking træls der. Det er lort, og jeg har maling over helt. Og en fyr, der hedder Mikkel Slot, en rigtig satan, han valgte at male mig langt. Jeg skal til at male skib sammen med Daniel. Det er spændende. Det er det. Jeg skal male for skib, bare skib. Ja, du skal bare male skib. Jeg kan vel tage makeup på, så vi kan øve os. Og så kan vi blive bedre. Og det er betalt, der selvfølgelig. Hvad er du gang med lige nu? Jeg er ikke i gang med at sminke mig, men det så meget fejlet ud, så jeg... Det var selv, der gjorde det, så prøv at se. Vi skal være luder og sådan noget. Andre ting, hvad skal du lave? Jeg skal danse kang kang. Kang kang. Jamen, jeg laver boller. Fordi det er 1. december. Så det er rigtig lækkert. Men vi har ikke noget mel, så... Jeg tror sgu ikke, det bliver helt så godt, som forventet.